Jeg hedder Simon Larsen, og jeg er direktør i Fri Sko. Fri Sko er en virksomhed, som har eksisteret på det danske marked de sidste 15 år, men siden finanskrisen har været igennem en forholdsvis turbulent periode. Så det betyder, at vi ved de sidste års tid har brugt energi for at sige, hvem er vi og hvem skal vi være fremadrettet. Qua den rejse, vi har været igennem som virksomhed, betyder det også, at vi har stået med nogle processer og nogle systemer, som egentlig ikke understøtter den forretning, vi har i dag. Vi har virkelig haft et behov for at forenkle alle vores processer. Noget af det første, vi startede med, det var i forhold til den måde, vores sælgere møder vores wholesale-kunder på. I den forbindelse gik vi et samarbejde med Sketch omkring Apps for Fashion, som er en iPad-baseret løsning, som gør, at mine sælgere, der står på vejen nu, kan vise produkterne, kan lægge ordre med det samme. I forlængelse med processen med Sketch kunne vi se behovet for, at vi også fik vores webshop tættere på os selv. Det var tidligere outsourcet til en tredjepart, og der har vi faktisk valgt at få Sketch til at lave en webshop til os, så vi kom meget tættere på den og mere direkte kontakt med kunden omkring, hvad er det, der foregår. Vi udnytter de systemer og processer, vi har i forvejen virksomheden til at understøtte vores wholesale-kunder, kan vi så også bruge til vores retail-kunder. Det seneste, vi er gået i gang med Sketch, er aftalen en implementering af et Suits Fashion, en Navision-løsning, som er den rette løsning til en virksomhed af vores størrelse og kompleksitet. Den understøtter fuldt ud vores forretningsprocesser, og er sikker på, at den også understøtter, hvor vi er om 3-4-5 år.